Jeg kører test på batteriet, men... Ja. Jeg har lavet den op, den der i filmen. Der har han ikke været i laderen siden. Hold da. Så... Man ved jo aldrig med de batterier der. Nej. Du ved godt, man kan få sig nogle speciale poser til at putte lithiumbatterier i, når man skulle flyve med det. Og nogen, som så sker der ikke noget ved, der går helt i. Du skal bare prøve på at lade være med det der med at... Jamen det gør det nemlig mig. Så er det nemlig, når vi...